lejlighed. Det er verdens bedste lejlighed på Nørrebro. Min lejlighed, jeg har gjort den så komfortabel, så afslappet som muligt for mig selv. Jeg elsker og jeg hedder det samtidig, fordi jeg kunne have boet et eller andet sted nede i solen. Men den er god nok for mig. Your apartment. My apartment. Really yeah, nice. Very nice. Yeah. My favorite. He lives in our, so his apartment is our apartment. Oh, how come? And he lives in the Vatikanet. Vatikanet? Vatikanet, yeah. Ja, det kan godt være min drømmelejlighed. Jeg bor på villa. My apartment is it's really nice. I'm happy about it. It's a lot of wood and stuff. Wooden floor, wooden kitchen. Yeah. You're welcome to come by. Thank you. Min lejlighed. Min lejlighed, den ligger i nordvest. Og jeg har en idé om, at det måske er lidt sigende, at den ligger der. Jeg tænker, nordvest, det er der, man har en lejlighed, fordi at nu fik man lige, og man havde lige råd til at købe Nørrebro. Det er sådan mere et sted, man vælger. Vi vælger så rigtig, rigtig tit at tage over på den anden side af stationen og komme til Nørrebro.